Hej, og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag der skal vi kigge lidt på, hvordan du kan bruge dine data fra dine e-mail-kampagner lidt mere smart. Lad os kigge lidt ind i det. Der er nogle gode muligheder for, at du både kan få noget mere i kassen, nogle flere kunder der rent faktisk køber, og få vundet dem tilbage i tide, som måske er ved at forsvinde ud af din forretning. Lad os kigge ind i tingene med det samme. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er... Jakob Blæsbjerg. Hej, velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Jakob Blæsbjerg. Er du ny her på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få lidt flere business- og marketing hacks til at vækste din webshop, så klik lige på abonnere herunder, så får du også næste gang, der kommer en udsendelse. Ah, jeg elsker kaffe. Lad os prøve at kigge lidt på, hvad dagens agenda her den går på. Vi har lidt, øh, lidt travlt, vi har nogle ting, vi lige skal øh, løbe igennem her. Jeg har skrevet lidt større skriften, måske der virkelig er en af plads her øh, ved siden af mig. Men skid med det. Det, som vi skal kigge her på i dag, det er, hvordan du får en bedre udnyttelse af dine data til øh, måske at lave nogle Facebook-indsatser. Der er rigtig mange, der bruger Facebook derude. Det er en fantastisk kanal til at sidde og køre noget markedsføring ind på. Der er ikke nogen tvivl om, at kigger man på det, så er prisen på øh, på Facebook-kampagnen desværre også steget voldsomt. Der har været et fald øh, i forbindelse med øh, coronakrisen. Det er super fedt for dem, der sidder og bruger det rigtig meget. Specielt de store annoncører har forladt mediet for en stund. De, priserne er desværre ved at stige igen. Sådan hænger det jo sammen. Der kommer lige et chok i markedet, så falder priserne, og så stiger det igen. Men det vi skal kigge på i dag det er, hvordan du kan bruge de data, du har til rådighed i dit mail marketing system, e-mail marketing system, automation system, eller hvad du vælger at kalde det, til rent faktisk at få gjort nogle indsatser, der sikrer, at du kan få folk til at købe noget mere i, i din webshop. Der er en rig mulighed for at bruge de data, som du får fra dine kunders gøren og laden, til rent faktisk at få, også, øh, få kørt nogle kampagner på Facebook. Jeg har det sådan, at jeg kører gerne en kombination af Facebook og e-mail, hvis min volumen på den webshop, jeg sidder arbejder med, er stor nok. Og hvornår er den så stor nok? Hmm. Min holdning til, hvornår den er stor nok, det er, når du har en 2500 3, 4000 aktive brugere, helst op i nærheden af 3.500-4.000 brugere, for så har du rent faktisk en volumen, der er stor nok til, at det ligesom kan betale sig for dig at begynde at bruge tid på at sætte din Facebook-kampagne op. Det vi gør med de her facebook kampagner her, det er, at vi reagerer på folks gøren og laden, og der skal vi alligevel have en rimelig volumen for at jagte. Man kan selvfølgelig godt sætte det op på mindre volumener. Det kommer lidt an på ens basket size, altså hvor meget tjener man i virkeligheden per ordre. Lad os kigge ind i, i tingene her. Se, det som vi skal kigge på, det er remarketing. Altså, hvad er det for nogle data, vi kan bruge for ligesom at ramme vores brugere igen? Altså, vi har sendt noget mail afsted. Hvad er det så for nogle, vi skal ud og fange endnu en gang? Vi kan sådan lidt øh, groft dele vores modtagere op i, øh, i fire segmenter. Der er dem, der har købt, da de modtog e-mailen, det er super. Dem kan vi ikke gøre så meget ved, øh, ved øh, her i den her sammenhæng, fordi det vi kigger på her, det er remarketing, det er ikke et krydssalg. Der er selvfølgelig nogle muligheder for at lave noget krydssalg til dem, men det er lidt en, en anden udsendelse at, at tage fat i. Så er der dem, der har klikket, men som ikke har købt. Så er der dem, der har åbnet, men ikke købt og heller ikke klikket på noget så har vi faktisk også dem, som der slet ikke har åbnet noget som helst i, i, i de her mails, der er sendt sted, og de har naturligvis heller ikke købt noget. Det øh, vil være mærkeligt, hvis de har købt noget, de ligesom ikke rigtig har klikket. Det er klart, at øh, dem, der, øh, dem, der ikke har åbnet, og her skal der selvfølgelig stå dem, der ikke har købt, øh, det er selvfølgelig dem, som, øh, som der er længst nede i købstrakten. Altså dem, hvor man faktisk kan sige med rette, at de faktisk er så tæt på at købe, som de overhovedet kan kan komme det. Det, som der ligger i i det her segment, det er, at dem vil jeg jagte med en Browser Bandman. En Browser Bandman mail er en mail, der går sted der kigger på folks gør- og laden på sitet. Det vil sige, at de kommer kommet ind og kigger på dit website. Har du et, et Browser Bandman setup, så vil de kigge på de produkter, de har kigget på, ikke nødvendigvis på det, kuren, men kigget på, på dit site, og så sender man dem simpelthen bare en mail. Derfra med det indhold. Så det er i hvert fald skridt nummer et, fordi vi har data til rådighed. Vi ved, hvem e-mailadressen er, og vi kan skyde dem en mail direkte. Det er skridt nummer et i, i den her form for, for remarketing. Skridt nummer to, det er jo også, at vi har en mulighed for at rent faktisk at spore dem med den Facebook-pixel, der ligger på sitet. Og med den også smide en kampagne, hvor vi faktisk kan se, hvad produkter de har kigget på. Og så faktisk jagte dem med lige præcis de produkter på Facebook. Det kan godt god mening at gøre det på den her måde, og så måske præsentere en 3-4 andre produkter i en for eksempel hvor man ligesom kan, kan, få folk ned i, i kassen og tilbage til websitet. Så kan man sige, hvor lang tid skal den her kampagne så køre? Ja, en 5-7 dage, som ligesom har en chance for at folk se kampagnen en 3 fire gange, ligesom sikre, at de ligesom har fået chancen hvis man tager det op alligevel, så er det ikke specielt meget dyrere at lige lade den køre et par dage ekstra. Så kan man jo gøre det, at man piller dem ud af segmentet på Facebook i det øjeblik, de laver et køb. Der er ingen grund til at sidde og lave remarketing på nogen, der har købt produktet. Det vil være en lille bitte smule tosset. Her har vi dem, som har åbnet, men ikke har købt. Det vil sige, at de har åbnet en mail, de har ikke klikket på noget der kunne man gøre det, at man lige sender dem en, en, mail nummer to med nogle nye tilbud i den her mail. Man kan vælge at gøre det. Jeg gør det selv en gang imellem. Jeg gør det ikke hver eneste gang. Grunden til, at jeg gør det hver eneste gang, det er, at mailvolumen her, den kan godt gå hen og blive meget høj. Specielt, hvis man kører browser abandonment, eller hvis man kører øh, to nyhedsbrev om ugen eller flere i forvejen, så kan det godt blive lidt meget at sende en mail ekstra til folk. Hvis man kører et nyhedsbrev om ugen, så er det helt klart, så skal man skyde den her mail. Sørg for at kigge på alle dem, der har åbnet mailen, men som ikke har købt noget i mailen. Smid dem lige en mail, byt lidt af produkterne ud i selve e-mailen, lidt af tilbudene ud. Måske lige ændre emnelinjen en lille smule, og så skyde den igen. Det er selvfølgelig også helt oplagt, at dem, der er i, i markedet for dit produkt, de har åbnet den her mail, og derfor kan du godt lave en generel Facebook-kampagne og køre på dem. Alle dem, der har åbnet din mail, de er trods alt interesseret i dit brand, og der kunne man godt lave noget remarketing ud fra det perspektiv på Facebook i de her 5-7 dage igen. Om ikke andet, så kan man takke dem for interessen, for at de ligesom er der og lave noget generisk brandkampagne over for de her mennesker. Så der er der dem, som der ikke har åbnet overhovedet, og øhm, der har vi jo et problem her, fordi man kan sige, at øh, e-mail-emnet var ikke ok, det vil sige, at det var ikke godt nok. Det kan også være, at den er havnet i spam, det kan også være, at de har flyttet mailadresse. Der er mange scenarier, men det første scenarie er jo nok, at dit emne det ikke var okay. Så kan man øh, gøre det, at man lige sender dem en mail med nogle nye tilbud, simpelthen laver en helt ny mail til de her mennesker, dem der ikke har åbnet noget som helst, og sender dem en mail igen. Hernede har vi også lidt øh, andre muligheder. Et flow. Et flow, det vil jeg jo ikke starte, øh, fordi folk ikke lige har åbnet en enkelt e-mail. Det vil jo ikke nødvendigvis give nogen mening overhovedet. Det det handler om her, det er jo, at vi skal ikke øh, jagte folk med en stor rabatkode, fordi de ikke nødvendigvis åbner en enkelt eller to e-mails. Et flow, det. Noget jeg sætter op sådan, og jeg skal nok smide et link hernede under til, til det, men kort forklaret, at er et flow, der bliver triggeret, hvis folk ikke har købt noget i unormalt lang tid. Og hvis du sidder med en webshop, hvor du har et øh, forbrugsprodukt, så er windbacken jo øh, næsten forudsigelig Så Hvis du har for eksempel hundemad, du sælger, og øh, typisk så køber folk i gennemsnit øh, måske en gang hver anden måned, hvis der er gået mere end tre måneder siden, at folk har købt noget sidst, jamen så er det en god idé at få sat et windback op. Altså smide en serie af e-mails, hvor der er lidt tud, mail, eller hvad der nu kan være, så man ligesom var folk til at komme tilbage. Måske en rabatkode. Men uh, tjek mailen, uh, tjek uh, linket hernede under, uh, i beskrivelsen omkring windbackflows. flows. Så er der også sunset flowet. Det er også en trigger mail. Et sunset flow er uh, egentlig... Uh, siger næsten sig selv, det er jo det flow, der gør, at solen er ved at gå ned. Altså, vi er ved at kan man sige, begrave den her bruger som værende død på din mailliste. Det er så længe siden, at de har åbnet noget. Typisk så starter et sunset flow ud omkring dag 180. Derfra, hvis de ikke åbner den mail, der kommer der, så vil jeg slette dem på mailliste. Fordi så er det så længe siden, at de åbner noget, at enten så er de markeret din mail som spam, eller så er de dybest set meget uinteresserede i din mail, og så vil de markere den øh, som spam på et eller andet tidspunkt, eller så har de fået en ny mailadresse. Either way, du kan ikke fange dem. Få dem fjernet. Det er tosset andet. I forbindelse med både et windback flow og også et sunset flow, jamen der kan du jo gøre det, at du ligesom engagerer Facebook i det her som en ekstra kanal og skyder dem en rabatkode her også og ligesom prøver at få dem tilbage til, dit, til din webshop og få dem genaktiveret. Winback flowet er jo selvfølgelig et budskab, der hedder, at du får en rabatkode, som gør, hvis du kommer tilbage nu, så får du lidt rabat. Det er samme flow vi jeg bruge som Sunset ude på, på Facebook. Jeg vil ikke sige, det er meget, meget længe siden, du har set mig og, og virkelig tudet igennem på Facebook. Det er der ingen grund til. Den ligger stadigvæk i win-back-flowet. Jeg vil bare trykke mit win-back-flow igen i, sådan en situation. Det var, hvad jeg havde til dig i grønteposen her i dag. Hvis du synes, udsendelsen her den var givet, og du fik et par gode fif, du kan bruge til noget, så tjek lige de links, der er hernede under, hvor vi lige samler op på et par af de her flows, så du lige kan komme i gang med dem sådan relativt hurtigt. Ellers så klik lige på like, og tryk meget gerne på abonnere hernede under, så vil du også få udsendelserne i fremtiden. Jeg ønsker dig en helt fantastisk dag, og jeg glæder mig til, at vi ses igen. Hej.